Hej, vi er Novo Plego. Og vi har været ude og køre Crazy Kart i dag. Det er skide sjovt. Vi er blevet mestre. Vi er blevet eksperter. Yes. Vi vil gerne fortælle en masse ting om kartsene, og så har vi også en lille hemmelighed til sidst, som vi skal glæde til. Så se, hvordan det gik her. Det er ligesom at køre radiobiler i Tivoli. Det var sjovt, det var den. Men altså, jeg synes, den var også en lille smule lille i forhold til, hvor store vi er. Nu er vi også ret høje, ikke? Altså, men jeg vil sige, at alle kan prøve den. Altså, man kan også godt være 20, det gør ikke noget. Nej. Altså, man kan være 80. Det er jo sådan et her, de der rollatorband, der kører rundt. Ja, det kunne jo godt være fremtiden eller sådan noget. Ja, det tror jeg. Ja. Alle kommer til at få sådan en her. Altså, jeg fandt ud af, at der var sådan en, man kunne op i, så kunne drift endnu mere. Det var faktisk ret jeg kunne faktisk også, jeg kunne godt lide sædet, det er sådan dejligt blødt, og man fik ikke ondt i numsen. Nej, kun lige benet lidt, når man har siddet et par timer, ikke? Men der er en motor. Den kører 40 minutter, når den er fuldt opladet. Ja. Og det tager 12 timer at oplade. Yes, oplade den helt op. Den kører på kædemotor. Yes. Så den er dejlig. En vildbas. Ja, det var så alt, hvad vi havde for i dag. Yes. Og skal vi ikke bare ud og køre vildere nu? Jo, lad os gøre det. Og husk, I kan subscribe til Crazy Cars for mange flere videoer. Det er meget fedt. Lad os give det! Kom nu, Atta, giv den, mand! Giv den gas! Der bliver godt nok grundtosset med det her.